vi selv havde glædet af på. Kasper Søndergaard 4-0. Tibor Ivanisevic. Han er jo på en halvårskontrakt i Skjern lige nu. Og hvis han ikke står i Skjern, så skulle det ikke under. Kommer Kasper Søndergaard. Han er Rasmus med at sende bolden i nakken på Klaas Mikkelsen. Det er et klasse mål, det der Kasper Søndergaard. Hvor de er simpelthen bare presset rundt, så der opstår plads. Og det mål er Kasper Søndergaard. Der kan man diskutere, hvorfor de sidder Søren Petersen ind her og ikke holder Ivanisevic med 39%, som du nævnte. Efter de beretninger, vi får ned fra skjernbænken, at Søren Petersen... René Rasmussen. Søren Petersen simpelthen løber hurtigere ind i målet, og så er der det her med kommandoerne. Der er noget sprog med Ivanisevic. Det ligner det. En overbevisende sejr til Skjern. Og den bliver på 31-22. Målscorer Kasper Søndergaard. Han nåede altså op på 9 scoringer i denne kamp og blev topscorer. Og Skjern holder altså nu liv i muligheden for at komme op og få kontakt.